Velkommen til Dyksands blogvideo, hvor jeg vil vise det her snorkelsæt her fra Abistar, der hedder Koral. Det kommer i flere flotte farver, og jeg er sikker på, at der er en af de farver, at der vil falde i jeres smag. Masken, der hører med til det her sæt her, er lavet med hærdet glas, og det sikrer en høj brudstyrke, og det sikrer også, at det er virkelig svært ved at blive ridset. Skulle I være uheldig få et eller andet i ansigtet i den her maske her, så vil det ikke splintre, men krakelere, og det er også en ekstra sikkerhed. Maskens skørt her er lavet i super blød allergitestet silikone med dobbelt indvendig skørt, og det sikrer, at masken sidder blødt og behageligt på ansigtet. Hvis du sørger for, at du tager masken her på ansigtet og spænder så lidt som muligt, og lader vandtrykket gøre det sidste arbejde, så har du en maske, der slutter til under hele dit dyk. Maskens drop er i silikone. Det er mega fedt, hvis man bruger den uden på en hætte. Nogle har tendens til, hvis det sidder uden på håret, og hvis man har meget langt hår, at det kan hive lidt i håret. Der anbefaler vi, at man lige tilkøber sådan en lille neoprenstrop som den her, der er super nem at sætte på med velcro, og på ingen tid har man altså en maske, der ikke generer. Når man skal se, om den her maske den passer til ansigtet, så tag den forsigtigt op til ansigtet og suge ind med næsen, og så skulle der gerne dannes vakuum. Hvis det er tilfældet, så vil den her maske helt sikkert være et hit. Den passer perfekt, og hvis det er det samme, der er tilfældet ved dig, så vil den her maske her også være et hit. Snorken, der hører til sættet, er også i det her allergitestede silikone og med et ordentligt bidemundstykke, så den sidder blødt og behageligt på, i din mund. Den er lavet sådan lidt fleksibel, og det gør også, at det er nemmere at placere den op til, til munden, og hvor den sidder fast til masken. Du kan selv indstille her, om den skal sidde højere eller lavere i forhold til din maske og dit ansigt. Oppe i toppen her, der har vi det, vi kalder en bølgebryder. Den tager ligesom det værste af de bølger, at der måtte komme, og sørger for, at der ikke kommer alt for meget vand ned i snorken. Det vand, der kommer ned i snorken her, vil lægge sig ned i bunden. Og hernede i bunden, der er faktisk en ventil. Og hvis man bare puster lidt kraftigere, så vil vandet komme ud nedenunder, i stedet for, at man skal puste hele vejen op. Det giver mere overskud, og det gør også, at det er noget sjovere at snorke. Om du vil placere din snorkel i højre side eller i venstre side, er helt op til dig. Men skal man ud på et prøvedyk senere, så anbefaler man det samme. Starte med at sætte den venstre side, fordi så er man klar til, når man skal ud, og have regulatoren i højre. Rigtig god fornøjelse.